Caféen Den Gamle Arrest, det ligger jo i en gammel arrestbygning i et af de ældste områder af Vejle. Faktisk i det område, hvor Vejle blev grundlagt. Lidt tilbagetrukken fra det hektiske liv på gågaden, har vi en grøn oase, hvor folk gerne trækker til, når vejret tillader det. Og i afslappet stemning kan sidde og nyde en øl eller et glas kold vin. Vi håber på, at vi lever op til vores egne krav, nemlig det at skabe en nærværende oplevelse. At folk føler sig velkomne. At man har lov til at sidde i det ærne, man nu engang er her i. Om det så er, fordi man skal spise, om det er, fordi man skal mødes med nogle gamle venner, eller om det er, fordi at man har noget arbejde, man gerne vil have ordnet sammen med nogle kolleger, eller det er, fordi man egentlig bare gerne vil nyde tiden og være sig selv. Der skal være plads til dem alle sammen. Så hvert et besøg på Caféen Den Gamle Arrest er et besøg, hvor man går derfra og tænker, det prøver vi lige igen en anden gang. Der er mange gæster, som vælger Caféen Den Gamle Arrest, fordi at der er lyst. Og fordi at det ikke er mørke lokaler, men at lyset trænger ind de fleste steder. Og især under glaspartiet. Til gengæld så har vi jo så lavet en lille hyggestue nede i bagenden, hvor man kan sidde i farmors gamle sofa og nyde sin kaffe. Så det er vores loungeområde. Vi er en traditionel café, men lever af at give vores gæster en god oplevelse. Det er det, der er vores mission. Så har du lyst til en god caféoplevelse, så står jeg og mine kolleger klar til at tage imod her på Caféen Den Gamle Arrest i Vejle.